Hej, i dag er vi taget på skydebanen, vi er taget til Amager, og det vi skal i dag, vi skal skyde en Funder 3.0 ind via telefonen, og så skal vi skyde en termisk sigtekikkert ind, så vi laver one-shot zeroing, så vi gennemgår faktisk de to principper i, hvordan man laver indskydning. Nu har vi sat en varmepude på dernede, så nu skal vi til at lave vores første skud. Så ja, vi tager høreværn på. Jeg kan sige allerede nu, at den sidder sådan et stykke her under selve varmepuden. Men lad os gå ned og kigge. Nu skal vi ned og se, hvordan det er gået her. Så kom med. Ja, som jeg sagde, jeg kunne se, at den sad under varmepuden. Så det vi gør nu er det her jo ikke særlig så meget, der skal korrigeres for. Men havde det nu været meget, jamen så havde man sat en ekstra varmepude. For eksempel i skudhullet, så havde vi sat vores trådkors, hvor vi hvor vi skal ramme, og så har vi flyttet trådkorset ud i vores skudhul. Men det her, det er jo, kan vi se her, det er jo 3 cm, vi skal justere det. Så det giver ikke nogen mening at sætte en varmepude her. Men det vi gør, jeg sætter trådkorset her, går ind i indskydning, peger her, fryser billedet, og så trækker vi trådkorset ned i skudhullet. Og så er den sådan set skudt ind. Så nu skal vi op og justere, og så skal vi have vores andet skud. Nu har vi jo så afgivet vores første skud, og nu skal vi så lave vores justering, og det gør vi inde i selve kiggeren. Det vil sige, at vi klikker på menuknappen, så vi kommer ind i avancerede indstillinger. Så går vi i det punkt, der hedder... her. Der. Den er i den engelske version, så den hedder zeroing, og hvis den er i den danske version, så hedder den indskydning. Så klikker vi på menuknappen, vi kommer ind på selve fanebladet, hvor vi skal lave vores justering. Så vi drejer ned i korrektion, hernede i skydeskiven. Så kommer vi ind, så den første det er afstanden, vi skyder ind på. Det er mere, hvis vi skal bruge det i forhold til vores ballistikprogram. I det her tilfælde er det ikke så relevant, så vi giver den ikke den afstand, den er skudt ind på. Vi kan gå ned her, så kan vi zoome lidt ind, så vi bedre kan se, hvad vi laver. Sådan der. Og så kan vi i den her frysefunktion, der peger vi på, hvor vi skal ramme. Det vil sige, så i det her tilfælde her, så peger vi direkte på varmepuden. Sådan der. Så fryser vi billedet, så kan jeg stå med riflen og vippe den. Uden der sker noget, så går jeg ned i min X og Y koordinatsystem. Så flytter jeg trådkorset i skudhullet, i det her tilfælde her, cirka 3 cm ned. Så jeg går på Y-aksen og justerer trådkorset ned. Det sad jo lige i underkanten af varmepuden, så jeg trækker trådkorset ned i underkanten af varmepuden. Sådan der. Holder et langt tryk inde på menuknappen for at komme et skridt baglæns. Holder et langt tryk inde på menuknappen og et kort tryk på OK. Sådan der. Så er den justeret, og så er vi klar til skud nummer 2, og så kunne den gerne sidde lige midt i varmepuden. Nu har vi lavet vores justering, og så skal vi se, om det hele det passer. Så vi er klar til skud nummer 2. Den sidder en lille smule ud til højre, men på højde som den skal. Men lad os gå ned og kigge. Jamen I kan se, at jeg fik justeret, sat trådkorset her, træk trådkorset ned i her. Se, den kom jo op på linje, som den skulle. Den sidder lige en lille smule til højre. Man kan selvfølgelig altid lave sin finjustering, det vil sige, at vi har lavet den samme øvelse en gang til. Men her er princippet i, hvordan vi laver one-shot zeroing, hvor vi laver en skyder en Stella 3.0.